Du skal væk må være morgenfød sammen lige jo. Nej, goddamn right, I skal. Jeg skal. Goddamn right, I skal. Au. Det gjorde det godt lige, hva'? Hvor småkager. Vi skal have de småkager. Fuck you. Jesus. God, hvor er I forfærdelige. Han fint lidt. No shit, I do. Sweetheart. Så er det den der stol, jeg tror, den har haft bedre tider. I et kønt par i to. Nej. Ej, væk fra min jakke. Yeah, that's right. You wanna bad boy, you gotta pay the price. Blow me. Ja! Og nu skriver han lige til min kæreste, som hvad skriver han? Jeg er bollefiskeret. Hov, du skal bollefiskeret. Jeg er bollefiskeret. Vi skal ind af sushi bolleting. Ja, sushi. Ad. Okay. Hvis Pretty Boy har lyst til at komme over anytime, Damn. så rammer du her mig. Ej, jeg svarer det. Åh. Han skriver, Rara? Jeg er bange nu. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg tror ikke, han er helt tryg ved, at jeg er alene med jer to. Ja, jeg elsker sex. Jeg tror, det er skriver. Ej, det håber jeg sgu da ikke, vil jeg sige. Hvor sgu da? Ej, nej. Det er gross. Men jeg har det på bånd, eller på video, at det er dig, som... Nu skriver den. Han vil se mig på webcam. Gør det. Har du webcam i? Ja, men nu annullerede han. Nej, så sæt den til. Så kan han være med. Annullerede? Jamen, så inviterer du. Video. Uh. Video. Video. Kan han se noget? Kan han se dig? Eller kan han se noget? Jeg venter på ham. Du venter kun på ham. Hvad er dit hoved? Der er nogen, der er ved at sove. Igen? Han er tilsluttet. Oh my god! Så drejer han lige væk, hva'? Skal du ikke lov at snakke med ham? Er der lyd på? Der er lyd på. Så kan han høre, hvad vi siger, eller? Jeg kan høre ham. Kan du høre mig, eller hvad? Så døde den. Ej, den dø. En dø. Det kan jeg. Så stille, du skal holde telefonen. Jamen, jeg prøver at finde ud af, hvad Morten laver jo. Han sover. Kan han også se, hvad vi siger?
Spørg ham. Kan man godt høre, hvad vi siger? Nej, det kan han ikke. Jeg tror godt, ikke. Kom til dit hjerte. Kan ikke bare skrive med 10 minutter? What?